god aften og velkommen til den sene udsendelse her fra Korpslejrens egen tv-station. Lige nu der er der kun en halv time til lejrens andet store lejrbål begynder, og det myldrer med spejdere på vej til den store scene. Min kollega Christian French står klar med nogle af dem, der skal en tur til lejrbål. Lige nu der er et sandt menneskemylder simpelthen på vej ned ad vejene her på C2010, og det er altså fordi, at om en god halv time, så er der lejrbål. Det foregår cirka 2 kilometer i den retning der, og det betyder altså, at stort set hele lejren bevæger sig i den retning. Men nogen, som også bevæger sig i den retning, det er jer, og I har simpelthen valgt at komme en tur herud på C2010 i dag, selvom I egentlig ikke ligger i lejr herude. Hvordan kan det være? Jamen, vi har en datter, der er heroppe, og følger lidt med i, hvad troppen laver og sådan ting. Så når de tager på tur, så kommer vi også gerne og besøger den, og det gør vi også heroppe. Hvad er det for nogle oplevelser, I har haft herude i dag? Dejligt vejr, masser af mennesker, masser af spændende aktiviteter. Og vi har dog set, at de har forberedt deres mad og ryddet op i deres telt og lavet vild med ild. Aktiviteten var de på i dag, så det var spændende. Hvad var jeres indtryk af lejren? Super velorganiseret faktisk, det hele rundt omkring her. Og i forhold til så mange mennesker og sådan noget, så synes jeg, det virker rigtig fint. Så glæder du dig til at komme en tur til lejrbål her om lidt? Ja, det skal nok blive spændende. Jeg synes, det er de aktiviteter, der er her nu i forhold til, da vi andre var spejder for 20-30 år siden, der er der sket mange ting. Vi var blandt heroppe i spejder-loungen heroppe. Og det er nok også nogle af de samme ting, der er sket på lejrbåls. Siden der er vel også sket en masse nye ting. Er det noget særligt, du har hæftet dig ved? Jamen det er nok det, at det blev meget med internet, og blev meget med den måde, de omgås hinanden på. Det er en helt anden måde, end vi andre var på lejr for 20-30 år siden. Eva, I skal have rigtig god fornøjelse ved lejrbålet, og tak fordi I blev med her. Tak. Hvis man går en tur her på lejrområdet, så bliver man mødt af rigtig mange flotte bygningsværker og alternative lejrpladser. Her kommer en guidet tur til nogle af de bedste. Lejren er bygget op og klar til brug, og det er de store og de små indtryk i lejrene, der gør korpslejr til noget ganske særligt. Vi har tænkt, at nu hvor vi er i symfonien, så har vi lavet et hegn. Og så ved hver pæl, så har vi så lavet et stykke træ, og så formet det som for eksempel en guitar eller sådan, og så malet sort, og så sat den ved hver pæl. Så der det ser lidt mere musik ud, og så har vi så lavet en indgangsportal. Vi har bygget en slags borg, kan man sige, ud af rafter, som vi har prøvet en lille model af derhjemme først i hytten, for at se om den kunne fungere, og det kunne den så godt. Og så har vi så bygget den i større størrelse her på lejren, som vores indgangsportal. Ja, vi har jo bygget vores lejrplads op med forskellige ting. Vi har prøvet at være sådan godt miljøvenlige med vores vindmøller og det vores lavet køleskab ned i jorden og prøvet at være lidt kreative i den måde. Og så har vi sat citater op rundt omkring. Indgangsportalen, det er jo fordi vi har på Korpslejren her, der har vi sådan et koncept med villaveje og sådan noget. Så skulle vi have en postkasse, så tænkte vi, at vi lavede den kæmpestor. Der er stadig masser at se derude, så kom op af hængekøjen og besøg de mange skægge, store og hyggelige bygningsværker på C2010. Har du også en flot lejrplads, vi skal kigge forbi, så skriv en mail til c24@kfmspejderne.dk. Blandt C2010's mange spejdere, der gemmer der sig en helt speciel gruppe. Scout Riders kalder de sig. Her er en grøn, en blå, en grøn, en geoskille, en blå, flere grønne og en blå. Den tværkopslige gruppe er alle spejdere, der interesserer sig for motorcykler. Det giver jo en hel dimension ekstra. Så er det lige pludselig folk med friluftinteresser, folk som er frisk på at prøve noget utraditionelt, og folk der også kører motorcykel. Ikke? Gør noget vildt, fordi vi kan, fordi vi er spejdere. Vi skød en gang en cykel af med en stor elastik, der fløj 100 meter og sådan noget. Det har jeg ikke set på nogen andre træf. Det er sådan noget, fordi spejdere, de er vant til at bare gøre det. Gruppen hedder Scout Riders.
De har en fordel frem for andre motorcykelklubber. Vi må have kniv med, når vi er ude at køre. Det må de andre ikke. Ja, mange motorcykelklubber, de har en præsident, men vi distancerer en lille smule, så vi har en formand. Gruppen holder træf mindst én gang om året, og er begyndt at mødes på korpslejrene. I år der er det nummer 22 gang, altså 22. sommer, at vi mødes. Så det var en god idé. Sådan stille lille babybajs. Uffe Pedersen har sin kone og fire børn med på KFM-sparternes familielejr. Vi har børnene med, ja. Fire børn, to sidevogne cykler. Så der er fyldt op både nede i kassen, og der er masser af bagage, men vi kan godt have det hele til en hel uge på to sidevogne. I starten var vi jo kun KFM'er, men så snakkede vi om at være med bare og tage de andre med. Altså, det kunne da være sjovt, og de kunne tilføre noget, vi ikke ved, og sådan noget, og det kan de. Den tværkorpslige spejdergruppe ser frem til den fælles korpslejr i 2012. Det er jo lige vores ånd, det glæder vi os meget til. Den eneste ulempe, det er, at hvis vi alle sammen har en masse grupper med og skal passes også, så bliver det lidt svært. Men vi regner helt sikkert med, at skal mødes der også. Og der må gerne komme flere med. Jamen selvfølgelig vil vi det. Det er altid sjovt at være mange, så det vil vi gerne. På lejrens postkontor, der må de nøjes med cykler med rugbrødsmoser. Til gengæld så har de et noget specielt kamråb og så en helt speciel mission. Hvad den går ud på, det kan du se her. Det gør ikke noget, man har beskidt fingre. Lejrens postsortering har arbejdet hårdt for at kunne gøre verden til et bedre sted. Vi var rigtig glade for det lejrbål, der var i lørdags. Vi synes det var rigtig spændende, men der var omvendt to problemstillinger, som vi gerne ville have gjort noget ved. Den ene, det er det der med at prøve at redde verden, og det vil vi fra postsorteringen gerne slå et slag for. Søren Snodal Bæk og hans kolleger har derfor opstillet postkasser på markedspladsen. Hvor der er mulighed for at sende post internt på lejren, altså spejder til spejder uden frimærker, og det kommer ud dagen efter. Send en hilsen, der er simpelthen gratis postkort derop. Der kommer 2.000 mere i morgen, så der er muligheder nok. Hej mig! Postkontoret har påtaget sig endnu en opgave. De vil også gøre verden til et bedre sted for pingviner. Vi er simpelthen resten bekymret for den pingvin. Vi skal være gode ved dyren. Derfor giv pingvinen majs nu. Hej majs! Om pingvinen får mad, er op til lejren spejder. Der er to muligheder. Altså man kan hele gruppen gå sammen om simpelthen at putte en dåse i majskassen. Eller også så kan man, hvis man nu får en tunsalat, som man synes, der er lidt fesen i det, så kan man simpelthen samle de enkelte majs fra og gå op og aflevere dem direkte i majskassen. Postkontoret har en sidste bøn til lejrens deltagere. Giv pingvinen majs nu! Det var alt fra C24 for i aften. Om lidt er der vejrudsigt på både dansk og engelsk. Vi slutter med billeder af glade spejdere på vej til lejrbål. På gensyn i morgen kl. 16.